Du kan nu få noget Tordenskjold merchandise. Mange har spurgt efter det. Der er link i beskrivelsen. I dagens episode skal vi endnu engang prøve at spille Kill It With Fire, som er et spil, hvor man skal nakke edderkopper, der gemmer sig baiting. Og der er nogle helt specielle edderkopper. Der er blandt andet nogen, der skyder andre edderkopper ud. Sindssygt ulækkert. Så er der nogen, der springer hovedet på os. Også sindssygt ulækkert. Så hvis da I glæder til dagens episode, så vil jeg bare gerne smide et like. Og samtidig vil jeg kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, nyd videoen. Den første kontrakt, lørdag, den 21. juni 2001 landet, ikke også? Det her, gutter og gutiner, det er Kill It With Fire. Vi har prøvet det før, og spillet går ud på... Jeg tør seriøst ikke samle den op. Spillet går ud på... Okay, der er ikke noget. Spillet går ud på at finde en masse edderkopper, og slå dem ihjel. Jeg har ikke noget at slå den ihjel med, jo! Skulle jeg have taget væsen? Skulle du tage væsen og slå den ihjel med? Nej, bed om vi har et våben. Take clipboard. Jeg fik decideret et chok, jo. Men så vidt jeg kan huske, så har vi prøvet det. Ej, hvor er det ulækkert. Så vidt jeg kan huske, så har vi prøvet den her mission før. Det er decideret ulækkert, det siger de der lyd der. Kom væk, kom væk. Du er ulækker. Du er ulækker. Kom nu. Også dig, du er også ulækker. Gå væk med dig, man. Nej. Ej, hvor er den ulækker. Hvis hvad er det, vi skal? Der er flere nu. Gå væk med dig, man. Gå væk. De stiger ulækker. Hvad er det, vi skal? Find mere firepower. Okay, så vi finder hårdsprayen. Den må være herinde, tænker jeg. Hårdsprayen fundet. Kom så, spider. Hvor er du henne? Er du derinde? Ja? Det kom. Ja, den var så, mand. Du er så færdig, mate. Så lad det. Vi skal nakke en spider med en bog. Kan I se det nederkop, der sidder lige der? Kom nu. Nej. Gå væk med dig. Kom nu, mand. Kast bøgerne på dem. Kast en bog på dem. Så det har vi gjort. Get warmed up, burn objects. Så vi skal brænde nogle objekter. Det har vi sagt, den skal gøre. Det er vi faktisk rimelig gode til. Skil bogreolen her. Vi har fået en pistol. Hvor nu ligger. Du er færdig, mate. Du er først for ramt på dig, ikke også? Stå nu stille, man. Oh my. Så det er rimelig svært at ramme, ikke også? Med scanner. Hvad er det, der larmet? Er der mere, vi faktisk har behov for at gøre i den her? Nej, det er der ikke. Jamen, så lad os det komme ud og fra, jo. Vent. 10 til... Vi skal nok 10 edderkopper, åbenbart. For nu ligger man. Nakket vi lige toilettet. Nu ligger... Kom nu. Stå nu stille. Vi fik den. Og jeg vil komme ud fra nu, man. Jeg vil gerne ud nu. Mission complete. Hvor nu ligger. Der er en rød edderkop. Nej. Gå væk. Ej, hvor nu ligger. Jeg så lige noget kom i ting. Det er din mission ligesom alle de andre, ikke også? Ja. Men så var der en rød, klam edderkop. Hvad er det her? Det er en tape. Den har vi ikke brug for. Hvad er det her? En mappe? Det gav mig et chok, man. Gå væk. De røde, ikke også? Jeg kan virkelig ikke lide de røde. Nej. De røde, de eksploderer med spiderlings. Det mener du ikke. Så de røde kommer, det er sådan nogle... Det er sådan nogle moderedderkopper, der bare spejler ud med edderkopper. Ej, hvor er det ulækkert. Det er en green screen, man! Brænd det her. Brænd computeren. Vi er nødt til at lave sacrifices. Brænd det hele. Be om, at dem inde i de også brænder, ikke også? Hvis der er flere. Er der nogen herinde? Vi har kun 3 tilbage. Brænd det! Okay, vi har ikke mere spray dose tilbage. Det er nu ulækkert. Nej. Det er den der. NEJ!
Gå væk. Kom nu. Nagt dem. Nej. Det sprøjte bare ud ved at komme. Nej, vi har fået nøglen. Gå væk. Vi har fået nøglen. Oh. Du skal ikke med hen. Dø med dig, mand. Og så. Tag nøglen. Be om, at der ikke er nogen edderkopper. Tjek for skeleton. Nøj. Dø med alle sammen. Okay, den lukker lige igen. Der er heller ikke noget der i. Nej, det var bare tøj. Vi lægger tøjet ind igen. Det er fint. Nu har vi en shotgun, man. Jeg er så klar. Så teorien kan vi undslippe allerede nu. Men er der ikke mere, vi mangler? Spørgsmålstegn. Jo, der er tre gange spørgsmål. Jeg har hørt nogen. Der er tre gange spørgsmålstegn. Du er færdig, mate. Hey, hvordan slap du? Slap du det, man? Okay, så der er et secret room et eller andet sted her. Og jeg tror måske... Gider du ikke godt lade være med at lave den lyd der? Jeg tror måske, den er inde bag den her reol her. Jeg er dog ikke sikker. Så mangler to mere objectives klaret, før vi kan åbne den der. Før vi kan åbne den anden. Er du her? Nej. Jeg vil ikke. Kan du ikke godt bare dø med dig? Dø nu med dig. Vi gider ikke. Det der med, at du skal sprøjte ud ved alle de der spiderings, det må du gerne lige stoppe med. Det steder ude. Nej. Dø med dig, ikke også? Nej, heller ikke dig. Heller ikke dig. Dø med dig. Nej. Sagde jeg. Jeg sagde nej. Oj. Erase the past. Så vi skal nakke alle de der picture frames. Og så burde vi sagtens kunne gøre at nakke dem der. Men det er ikke picture frames. Det er dem her. Wow. Power, find alle batterier. Nice, vi har fundet batterier nok, man. Og så jeg har klaret 4 ud af 5. Og vi kan sådan set erase picture frames. Vi mangler bare 4 picture frames, og så kan vi komme ud af fra. Væk. Vent, hvad er det der? Find batterier, jamen, det har vi gjort, har vi ikke? Wow, så den er bare ligget her hele tiden. Jeg har skudt sådan 5-10 minutter for at smadre alle dem der. Okay, i hvert fald 10 minutter. Har jeg brugt på det. Det er om, der er noget rigtig godt, fordi jeg har gået med pistolskud, shotgun og bare skudt alt, hvad jeg kunne. Der er dynamit, og der er penge, ikke også? Pengene, det er lige meget. Men der er dynamit! Yes! Jeg er klar til at gå. Og en ny bane. Make new friends. Kill jumping spiders! Mener du ikke, man? Jeg vil helst ikke i nærheden af spiders, der hopper. Ej, hvor du ligger. Det er en jumping spider. Ej, hvor du ligger. Jeg kan ikke. Nej. Hvem har spurgt, om jeg kunne spille det her igen, ikke også? Det er der sikkert nogen af, der har. Men hvem har seriøst? Det er mænd. Kan vi lige smadre den her? Bare lige så vi på den sikre. Der var ikke noget. Alborg, der er ikke noget. Det prøver lige herhen. Jeg kan se den. Den er så ulækker. Ej, hvor den ulækker. Hvor den klam, mand. Nej. Det der, det er jumping spider. Den hopper lige hovedet på en. Dø med dig, mand. Kan du ikke dø? Dø nu, dit ulækre edderkop. Oven. Vi har unlocket noget nyt. To nye objekt. Jeg kan ikke lide det. Det er decideret ulækkert nu, hvor der kom jumping spider, så bare hopper i hovedet på en. Jeg kan ikke lide det. Jeg tror, der var en ned at komme ind i køleskabet. Se. Nej, der er også en herinde. Og der er bullets. Og jeg sætter 100 pk herinde. Prøv at se. Nej, det var den ikke. Hvorfor skulle jeg ved at åbne den ovn der? Det er bare så decideret ulækkert. Nej. En stegepande! Hallo? Er der nogen hjemme? Nej, der er 100 pk her. Den der, den er decideret ulækkert.
Ned med dig, man. Jeg ved ikke, om det er sådan en, der er en job med spejlet, men den er decideret ulækker. Er der flere? Der er ikke flere. Ej, og så var der to af dem herinde. Jeg er glad for at brænde dem. Decideret glad for at brænde dem, men... Der er ikke noget her. Smash dishes, ved du hvad, det kan vi sagtens gøre. Ingen problemer. Så er der også 10 tallerkener, der er remove all items from the fridge. Det kan vi altså godt, fordi spidersne, de er døde, ikke? Jo, spidersne, de er der. Ej, døde og ulækre. 6 items left. Åh nej, jeg er ikke tjekket, om der er nogen dernede. Hallo? Jamen, der er ikke nogen jumping spiders. Den er død. Oj, så der var faktisk en jumping spider, der døde. Jamen, den er jo decideret ulækker jo. Fristen clearet. Så skal jeg bare nakke jumping spiders. Så der er en spider derhenne, der er død. Den er sikkert død. 100 Peter, kommer en jumping spider. Hallo? Jeg tænker, at lige vi brænder alt det her! Der var jumping spiders! Ah, hvor er det jo lækker! Der var jumping spiders over det hele. Okay, så vi har brændt det. Vi har gjort det. Der er en seddel, vi gerne vil have. Provide snacks. Feed cheese puffs to spiders. Ah! Der er en edderkop, der hopper ude på mig. Værsgo at tage den cheese puff. Værsgo. Åh, du almægtige spider. Tag cheese puffen. Er det, man skal? Det er det, man skal. Oj, så prøv at se. Spideren er i sit naturlige habitat. Vi kan se, den spiser sine ting, inden den bliver skudt. Så det er... Hvad er det nu, vi skal? Lave nye venner? Ja, jumping spider, så mangler vi lige en til. Ej, en gave. Så det... Kan vi ikke lige brænde den der derinde? Det var faktisk være lækkert. Jeg har nakket den. Den var bag vasterkontorskolen, se det, man kalder den. Og så hvad er det, vi skal nu? Jumping spider smiler stadig en af. Det er lidt rip, fordi jeg troede, vi havde dræbt alle. nej. Jeg kan ikke lige spare. Jeg kan se den. Brænd op, mester. Jeg kan godt se dig. Ulækre jumping spider. Decideret ulækre, mand. Jamen, prøv at se, den brænder. Den brænder. Så kan du lære det. Ned med dig. Altså, hvad er det, vi skal, imens den brænder? Hvad? Den brændte ikke lige alt. Rip den. Rip den. Ned med den. Den sad bare snasket på min cheese pops, eller hvad det er for noget. Nej. Det er ulækkert. Kom nu. Dø nu. Vent. Døde jumping spideren, ikke? Hvor du lader dig? Jeg kan ikke, når de bare hopper i hovedet på mig. Stop. Stop. Hold op. Spider. Du kan ikke være væk. Nej. Så holder vi. Det steder ned med dig også. Jeg kan ikke. Okay. Så hvad er det, vi skal nu? Åben for den der. Kan vi sagtens gøre. Kan vi så bare komme ud fra? Bare hør dem brænde op. Det er faktisk dejligt. Prøv at se. der er virkelig party på den lige nu. Det skal jeg lægge den. Sådan en decideret party. Der er ikke nogen nærheden af dig. Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi har ruttet alle. Og den sidste ting sat på plads. Blup. Så har vi det klaret med, hvad mangler. Take care of the barrels in the garage. Okay, så lad os lige se. Barrels. Der er 2 barrels mere. Er det bare molotovstid? Ja, det er det. Så har vi sådan set klaret alle objectives. Jamen, så lad os da komme ud herfra. Ved I hvad, Gudrun Cornetta? Jeg tænker lidt, det der, det var sidste mission for i dag, fordi det er det, jeg gør også. Det tror jeg aldrig nogensinde, jeg gør igen. Så hvis det er så lynet dagens episode, så må vi selvfølgelig meget gerne smide et like, og samtidig med at kommentere det i kommentarfeltet. Så kunne det jo være, at jeg gør det igen, selvom jeg sagde, at jeg ikke lige gjorde os. Men vi klarede 100 pil, som perfekt. To et kvarter, men... Vi har 33 spiders eliminated. 6 af dem, som var jumping spiders. Okay, så fik ikke alle batterier. Det er så med det, ikke også? Men som det sidste, så husk at abonnere på kanalen fra frem til den. Og så vil jeg sige, mit navn er Sundskjold. Der var en stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!